Drive-in, det er simpelthen for dig, som er medlem og står med nogle udfordringer med din hund. Det kan være en hund, der gør og fuld af energi og svært ved at styre sig med andre hunde. Det kan være, at du har en valp, der skal rigtig godt fra start. Eller det kan være, at du har en nervøs hund. Eller bare har brug for hjælp til din hund trækker. Så kan du komme på drive-in. Ja, og vi hjælper med, at du har din teknik og timing i orden. Fordi det betyder virkelig meget, at det sidder lige i skabet. Der skal ikke ret meget til, hvis man gør en lille ting forkert, at det ikke fungerer for en. Så det hjælper vi selvfølgelig også med. Så nu bliver det sommer, så kom ud til drive-in og mød os, og så skal vi nok hjælpe jer videre. Og der er simpelthen, alle kan komme, uanset hvad udfordringen man har. Så vi ses derude.